befinder os på Nordsøen, tæt ved Shetlandsøerne, i undervandsfartøjet Stålnæven, hvor kaptajn Prochnow og hans besætning er midt i et slag. Ivan, stik nord! 10! Fald! 10! Klargøre! 1 og 4! Hej, kaptajn! Ivan, observeret. Stik nord! Klargøre! 1, 4! Goddag, herr Prochnow. Jeg har lige et enkelt spørgsmål. Ja, du må lige have os undskyld et øjeblik. Vi er faktisk i kamp med en fjendtlig destroyer på nuværende tidspunkt. Men har du fået en kop kaffe eller et eller andet? Nej. Kaffe! Tak skal du have. Bruger du mælk eller sukker eller honning eller et eller andet? Ingenting. Det er fint. Værsgo. Tak skal du have. Og du vil spørge mig om noget med en, jeg kender. Omar Marzouk, ja. Laver han stadigvæk det der komik og stand-up eller noget? Ja, det gør han. Og kender hinanden fra mig. Jamen, der er faktisk en rigtig skæg historie med mig. Kom, nej! De kommer fra alle sider nu! Hov, ved du hvad? Der må lige have undskyld et øjeblik. Sona! Giv mig ører! Ja! Og kom, nej! Undskyld, men kan man få lidt mælk alligevel? Der skal vi lige. Prøv lige at komme. Altså, der er jo faktisk en rigtig skæg historie med mig og Omar, hvor han på et tidspunkt har en affære med min kone. Og det er jo... Hov, der må lige have undskyld. Tilbage til studiet.